Yes, så fyrer vi hver drøjet og målløs på, og så kommer der bare lige sådan one league der. Ah, men jeg er så god, jeg hedder Vimse, altså. Yes, jamen jeg kan lige så godt bare rush ham, for jeg ved, hvor han står. Yes. Kør på ham, one league igen. Og så prefine selvfølgelig lige den sidste, som står inde i dark. Ja, yeah, flot Vimse, godt spiller, og så lige hans aim key, som flyver op i krydderen på ham, den anden der. Synd for CT næsten. Og så kommer han lige prøver at flash. Men altså, hvorfor flash, når du lige så bare godt kan jumpe med dit aim key, altså. Ja, rigtig flot spillet, Vimse. Og så lige aim key igen. Ja, flot. Flot. Rigtig spillet. Og så lige det sindssygeste, jeg nogensinde har set. Han ved jo, han står der. Så jeg prøver bare at skyde ham igennem. Ah, desværre, der var lige en mur i vejen. Så jeg gav ham bare lige en one deal der. Ja, flot, Vimse. Godt spillet. Rigtig skillet spiller her. VP-runde bare Vimse. Kommer lige der, ja. Og så lige en one deal der, han fyrer afsted. Han ved jo, han er på lang, så han nader derovre. Ah, han prøver at skjule det, han prøver at skjule det. Han står stille. Han ser ham igennem. Han prøver at spot. Ah, der var han sgu. Ah, jeg kan lige så godt bare rush derhen, fordi han defuser endnu. Jeg kan se ham igennem væggen. Desværre, Vimse, han defuser, før der noget kom hen derhen. Ja, det er flot, Vimse. Rigtig flot spillet. Og så her har vi et bevis på, at folk de tror, han hacker den fede noob, mand. Prøv at se der. Som de ved. Som I ved, folkens. Ham er Vimse, skillet spiller. Han er jo fucking ESL top player, altså hvad sker der for det? Han skal jo til slap næste år, altså det er jo det, han skal, altså. Kom igen, Vimse.